At arbejde i haven uden handsker kan godt være et både hårdt og snavset job, og hænderne kan hurtigt blive udtørret og beskadiget. Og kender du også til redskaber, der ikke rigtig kan klare opgaven, så har du brug for de nye Garden Gloves havehandsker. De stærke, fleksible og vandtætte havehandsker med indbyggede graveklør. Handskerne giver dig tilstrækkeligt med kræfter til at kunne grave og plante uden behov for yderligere haveværktøj. Med disse fantastiske handsker kommer du til at føle dig meget mere integreret med jorden. De stærke indbyggede klør gør det hurtigt og nemt både at grave, plante og rive. De er perfekte til at plante over i dekorative potter og krukker og super gode til at løsne jorden omkring rødder, uden at man behøver at fjerne handsken. Og så er de selvfølgelig lige så perfekte til udplantning. Når du skal så i dine plantebakker, laver den indbyggede klo hurtigt en såregn, og så er det bare at så og dække til. Handskerne er super gode til på få sekunder at rive og sprede det øverste jordlag, ligesom det heller ingen tid tager at fordele dekorative pyntesten rundt om sarte planter. Havehandskerne er bare så alsidige. Brug dem også til at fjerne mos fra græsplænen, og så er de helt ideelle til at luge ukrudt i blomsterbed og indkørsler. Handskerne er fremstillet af et latexlignende materiale, så de beskytter samtidig dine hænder mod torne og skarpe planter. Du kan endda bruge handskerne til at fjerne ukrudtet fra din havedam, og så er de smarte til hurtigt at rive blade sammen om efteråret. Intet job er for stort for disse alsidige og fleksible handsker, og så er de lige til at skylle rene for snavs under vandhanen. Alt imens dine hænder forbliver tørre, rene og beskyttet indeni. Så få lidt ekstra kreativitet og hjælp til dit havearbejde med de nye Garden Glove havehandsker. Prøv et par allerede i dag.